Jeg har trådet nålen, og så har jeg bundet en knude på enden her. Så jeg har tegnet en streg, og det er den, jeg vil sy bagsting på. Det første, jeg gør, det er, at jeg går op et sting inde på stregen. Fordi når man laver bagsting, så syr vi hele tiden tilbage. Så det vil sige, at jeg laver den sådan lige et sting inde. Sørg for, at stingen ikke bliver for lang, især når vi syr med garnrester. Fordi det kan hurtigt komme til sådan at flosse, og det vil vi ikke have. Så sådan et lille bitte stykke inde her, der syr jeg op i stoffet. Og så syr jeg tilbage til stregens begyndelse herhen. Og det var det første bagsting. Det næste jeg så gør, det er, at jeg igen går op lidt længere hen på stregen. Trækker den op igennem stoffet. Og så syr jeg altså ned i det samme hul, som det forrige sting det slutter med herhen. For på den måde så får vi også lavet sådan en ret tæt streg. Så jeg trækker ned igen. Og det er altså det her, jeg fortsætter med. Så jeg går op et sting for langt henne. Og så syr jeg tilbage. Så det vil sige, at jeg syr ned i det samme hul herhen. Når man synes, man er ved at have fanget teknikken, så kan man udvide det lidt ved at kombinere de to bevægelser. Det vil sige, når jeg stikker ned i det hul, der var herhen, så i samme bevægelse, så stikker jeg den op et sting længere fremme, sådan her. Så jeg stikker ned i det samme hul her, som sidste sting eller forrige sting det sluttede med. Og så stikker jeg den i samme bevægelse op en lille smule længere henne på stoffet. Det er altså fuldstændig samme teknik, det er bare en anden måde ligesom at bevæge hænderne på. Og det er altså sådan, man laver bagsting. Når man er færdig, nu afslutter jeg den bare lige her, så stikker jeg den bare ned i stoffet. Så vender jeg stoffet rundt, og så hæfter jeg enden ved at sy ind igennem det, der er her. Og det gør jeg bare sådan lidt frem og tilbage. Nogle gange, nu er den her linje ikke lige så lang, så der vil jeg nok sy frem og tilbage en 2-3 gange. Sådan der. Og så kan man bare klippe enden. Og det er faktisk det.